God aften og velkommen til TV Nord søndag den 28. juni. I aften tager vi hul på den første udsendelse af en serie om revyernes revy. Her skal vi se nordjyske amatører boltre sig på de skrå brædder i en gallaforestilling i Europahallen i Aalborg. TV Nord og Nordjyllands Radio præsenterer i samarbejde med Aalborghallen, Color Line og Sæby Storkøb revyernes revy 1992. Rigtig hjertelig velkommen til Nordjysk Revykavalkade 1992, revyernes revy. Velkommen til en festlig aften med det bedste fra Nordjysk Amatørrevy 1992, og samtidig til kåring af de allerbedste blandt de optrædende og forfatterne. Derfor, tag godt imod aftenens kunstnere, jo bedre bliver de. Og så skulle jeg bede om, at alle tænder lysene, hvis det endnu ikke er sket, på bordene. Det ser smukkest ud i fjernsynet, skulle jeg hilse at sige.